Okay, jeg er så nået til kernefysik og skal snakke om radioaktivitet for atomer og henfaldstider. Vi starter med halveringstiden, som er den tid, det tager halvdelen af kernerne at henfalde. Det her det er en konstant for stoffet, det vil altså sige, at det afhænger ikke af antallet af kerner, men det varierer fra stof til stof. Vi starter her med C14 atomer. Som vi kan se, så den røde streg heroppe, den viser halveringstiden. Og det vil så sige, at når der er gået en halveringstid, så vil halvdelen af kernerne være henfaldet. Når der så er gået 2 halveringstider, så vil den første halvdel selvfølgelig være henfaldet, og så vil halvdelen af den tilbageværende halvdel være henfaldet, altså 3/4. På den måde kan man bruge halveringstiden til at bestemme, hvor lang tid der vil gå, før hele stoffet er henfaldet. Rent matematisk vil der på et eller andet tidspunkt ikke kunne lade sig gøre, at der altid vil være en lille bitte procentdel tilbage. Hvis vi så kigger på halveringstiden for uran, så kan vi se, at så hoppede den op til at blive lige over 4 milliarder år. Altså meget, meget længere tid end for kulstof. Men princippet er det samme, den tid det tager, før halvdelen af kernerne halverer. Hvis man så kigger på henfaldstider, så er det men så er det den hastighed, hvor henfalden sker. Her afhænger det af mængden af kerner, hvor mange kerner giver en hurtig hastighed. Vi starter med at kigge på stof 14 med nogle få atomer. Så kan vi her se den røde linje. Det er kulstof 14, og den blå linje, det er så nitrogen 14, hvor de her ved nogle få atomer krydser ved lige før 1. Hvis vi så skruer helt op, giver rigtig mange atomer, så vil vi kunne se, at krydsningen, altså hvor der er halvdelen af kulstof 14 og den anden halvdel af nitrogen, den sker på den anden side af den. Denne her forskel er endnu tydeligere, når vi leger med uran og bly. Med ganske få uranatomer. Det går lidt langsommere også det her, fordi det har en større halveringstid. Der sker den lige på den anden side af 1, og hvis vi har rigtig mange uranatomer, så kan vi se, at denne her, den sker lige før den. Man kan også bruge denne her viden om halveringstider og henfaldshastigheder til at aldersbestemme. Kulstof 14 findes i alle levende organismer, det vil sige, at det findes jo også mennesker, men det findes også i træer. Og når vi så dør, så begynder det at henfalde. Her kan vi prøve at plante et træ som kur. Kan vi så træde ihjel. Og så kan vi begynde at måle. Undskyld, vi prøver lige forfra. Jeg skulle lige have sat den til kulstof 14. Her kan vi se, hvordan alle kulstofatomerne er kulstof 14. Og så fra træet dør, så begynder de at falde. Det vil så sige, at vi ved, at når der er halvdelen af kulstof 14 og den anden halvdel er N, så vil træet altså være de her lige på den anden side af 500.000 år gammel. Det samme kan vi gøre ved sten. De starter, så at sige, når de bliver dannet. Det tager meget, meget, meget længere tid. Eftersom at uran, som er det man kan måle på i sten, har en meget, meget større halveringstid. Og det var